Jamen, jeg hedder Laura Tinesen, og lærer går på elektrikeruddannelsen, som I nok kan se bag mig. Og går på DF 2 lige nu, og så skal vi så snart i lære her til sommer. Vi har jo som sådan lært alt det nye, altså alt hvad vi lige skal bruge, så den trykker herover. Så tænder den en lampe, hvis du så trykker herover, så slukker den så igen. Og der skal du så kombinere ledningen på en måde, så det kan fungere. Så nogle dage, der har vi så været i bås, og andre dage, der har vi haft teori, og vi har lært. Så først så tager han os ind i klassen, vores lærer, og lærer os om, hvordan vi ser for eksempel sådan den her op. Og så går vi så ud og gør det i praksis, så vi ligesom prøver det selv. Jamen, jeg synes bare, det er fedt. Min far er også elektriker, så derfor kunne jeg også godt tænke at lære det. Det er nok at blive ingeniør, ligesom min far han også er. Han startede med at være elektriker, og så blev han så videreuddannet til stærkstrømsingeniør. Jeg kan godt tænke mig at være ingeniør, for det er ret fedt den måde, at man arbejder på. Sådan.